så sådan her. I... Nemlig. Så kører vi nemlig der. Der er en overskrift, fordi den skal i avisen. Så overskriften er rygvendt plakatfuld. Vi kan også lige vise værket allerede. Jeg har gemt her. Så sådan her ud, og jeg er lige blevet meddelt om, at det er totalt udsolgt og totalt u... optrykkeligt. Ja. Så det er simpelthen fuldstændig umuligt for andre end os, der har det. Er det ikke godt at vide? Men tænk lige at sige her. Kære mænd, tillykke med Bookbanks B, den smalle, litteraturpris 2011 for din såkaldte filmroman i tre dele, Fabrikken faldt. Årsagen til, at Enmandskomiteen i år enstemmigt har valgt din bog som B-vinder, er ikke mindst, at den er så fantastisk besværlig at læse. Ja, må den ikke faktisk de sidste 10 års besværligst læselige bog, næst efter Martin Larsens legendariske 2005, B'et vinder Svanesø-sonetterne med de 60 sammenkrøllede fragmenter af en sonetkransklæde. Og besværligt at læse er den jo på grund af dens 15 indstukne plakater. Eller helt præcis er de to gange sammenfoldet af tre ark med flere farveillustrationer på hver. Nu kommer der så meget teknisk beskrivelse her, som jeg har været meget glad for at lave, men er meget kedelig at høre. En for hver af de 15 scener i den. Jeg kan allerede ikke læse det op. En for hver af de 15 scener i den som et filmmanus opstillede rødtekst, der fylder i alt 26 opslag med tekst på højre side kun. Hvilket vil sige, at mere end halvdelen af opslagene har et indstik. Faktisk burde et par opslag have to indstik, fordi to scener begynder på samme side. Og den inkonsekvens vil jeg gerne klage. Selvom den jo et hurtigt snuptag kan rettes af den flueknæppende læser selv. Og hver gang man, og det gør man hele tiden, jo kommer til et indstik, når man træffer valget, skal plakaten foldes ud før eller efter scenen er læst. Eller måske faktisk helst, mens man læser scenen, ikke? Så man læser og folder ud. At den skal foldes ud, er der nemlig ingen vej udenom. Før tredje eller fjerde gennemlæsning besluttede jeg mig for at springe plakaterne over plakaterne og deres monstrøse forstyrrelser over. Men selv om jeg havde kigget løs på dem tidligere, kunne jeg simpelthen ikke holde fingrene og stilke øjnene fra dem. De insisterede på at knitre og skramle sig ud. Det meget skønne ved de meget besværlige plakater er, at de opleves som et meget rent overskud. Værket er jo for fanden skarpt og perfekt smalt i forvejen. Både i sit bogudstyr, de grove, gullige sider, hæftet med hæftemaskine, den violette skrivemaskine Sats og det violette forsidebillede, der skamløst tyvagtigt er en kornet kopi af den i teksten diskuterede svenske digtsamlingsforsid. Og jo også skarpt og perfekt i sit indhold og sit indholdsform. Et kortfattet læsefilmmanus, der udspiller sig på en fabrik midt i en jungle, hvor de ansatte har lange snakker om først og fremmest den her svenske digtsamlingsforside med en faldende kvinde. Men også, hvilket måske burde være et mere centralt samtaleemne i forhold til, hvad der sker i bogen, jordens skorper og øvre kappe, også kaldet litosfære. Alt dette afbrudt af et halvkvædet melodrama om en tilrejsende person med kort over landskabet tatoveret på ryggen, og nære relationer til et par af de andre personer. Til sidst, det er simpelthen referatet, jeg er i gang med her, til sidst genfortæller direktøren en poetisk, enigmatisk strøm, mens fabrikken faktisk falder. Alt sammen emblematisk, ensindigt, amalisk, kunne man konstatere tre måneder senere, efter læsning af hendes officielle Gyldendal-debut, de næste 5.000 dage. Naturvidenskab versus følelsesliv i stiliseret koncentration. Eller, som direktøren siger til sidst i drømmereferatet, det var dig, der talte. Din stemme var meget smuk, men fjern, og der var forsinkelse på, som var opkaldet oversøgelse. Du lød alvorlig. Du bad mig trække et nyt kort fra bunken. Det er i forhold til det lille, skæve, hårde, smukke, fjerne, alvorlige værk,
Den plakatløse bog er, at plakaterne opleves som et dekonstruktivt overskud, der på en vildt og foruroligende måde gør værket markant rigere. Billederne på plakaterne, vi så lidt før her, er eller synes at være de mest uhyggelige anonyme billeder i Google-søgninger på centrale ord i de enkelte scener, kontor, bagagescanner, førstehjælp. En undtagelse er den smukke plakat med 12 fotos af månen. Et foto af månen kan aldrig være nyt. Plus, naturligvis, lige fotografering midt i alle billederne af nydelige soveværelser. Jeg vil gerne ramme plakaternes effekt mere præcist. Hvad med som klarhed og orden forklædt ekorum af hvid støj, eller endnu værre, katastrofens uniformerede og uendelige slagstykke ind i vores digitaliserede bevidstheder? Og så må jeg vist hellere stoppe. For de er jo også bare så dejligt konkret og håndgribeligt besværlige plakater. Og selvom jeg går fuldt ud ind for samtlige fine og heftige tekstspor i den officielle debutbog de næste 5.000 dage, så er der simpelthen for lidt besvær i og ved at være glad for den. Og rent litterært kan jeg ikke lade være med at synes, at den forbumlede lykke er den betydeligste. Fordi fabrikken falder optimalt, lykkeligt, unikt, forbumlet værk, belønnes det med Mugdahls Pris, den smalle litteraturpris 2011. Fantastisk, ja. Lydeffekt. Tillykke med det, og så synes jeg for øvrigt, at David Lynch straks skal gå i gang med en filmatisering med samt 3D-plakater lige i fjæs. Tillykke til Amalie. Og til en skål måske i forhold til skål for den meget, meget, meget smule. Og så er det, jeg begynder at være meget kritisk på, hvad der er plads til her. Jeg ser det. Og meget gider at følge med i selve.